Nå ja. Kan du huske, hvad jeg fortalte til dig? Hvis der du ødelægger noget, hvad sker der så? Hvad er det så manden siger? Så siger manden, du skal betale. Hvad siger du så? Hvad siger du, hvis manden kommer og siger, det skal du betale for? Hvad siger du så? Men jeg har ikke nogen penge. Jamen, hvem skal så betale for det? Så skal mor bare gøre det. Mor gør det, men det er jo dig, der ødelægger det jo. Mor har heller ikke nogen penge. Mor har heller ikke nogen penge til at betale for. Hvem skal så betale? Det skal mig ikke, for jeg har ikke nogen penge. Nej. Men hvis du ødelægger den, så må du betale, ja. Men jeg har ikke nogen penge. Men det er ikke mit problem, det er ikke mandens problem, det er dit problem, ja. Ja. Hvad gør du så? Så må du bare arbejde her, ja, og vaske op. Efter vi har spist. Ikke også? Og når vi har spist, hvor skal vi så hen? Så skal du i fængsel. Hvor skal vi så hen? Ja, men så skal du i fængsel, så kan du sidde der helt alene, fordi du ikke vil betale manden. Og hvor skal jeg så hen? Ja, så har du det i fængsel, ja.